Hej, Simon Ørgaard her. Det her bliver noget af en håndholdt video her i kulden. I dag er det ulovligt at brænde såkaldt hellige skrifter af. Og det er blevet ulovligt at behandle såkaldt hellige skrifter på en såkaldt utilbørlig måde. Vores regering med støtte fra Radikale Venstre har på afskyelige magthaveres og regimers vegne besluttet, at det skal være ulovligt. På den måde så kaster de vrag på det mest dyrebare, vi har i vores samfund, nemlig ytringsfriheden, som er grundstenen i demokratiet. Jeg har ikke ord for, hvor grænseoverskridende det er. Jeg er selv vokset op i et teokrati, og det har kostet mig uendelig meget af mit liv at bryde ud fra Jehovas vidner. Er der virkelig nogen, der mener, at jeg skal straffes, hvis jeg som en demonstration vælger at brænde Jehovas vidners egen bibeloversættelse af? Er der virkelig nogen, der mener, at jeg skal straffes for det? Det vil jeg gerne afprøve. Jeg vil gerne understrege en ting. Jeg er ikke en ny Rasmus Paludan. Jeg er ikke medlem af Patrioterne eller Generation Identitær eller Stram Kurs eller noget af den stil. Jeg er en stemme. Jeg er en stemme for dem, der er undertrykt af religionen. Og når det handler om Koranen, der er også masser af muslimer, eller folk med muslimsk baggrund, rettere, som er undertrykt af den religion, eller den form for religion, som islamismen udgør. Men her der stiller regeringen sig altså på de stærke side og svigter de svage. Staten har en forpligtelse til at beskytte hvert enkelt individ i samfundet og sikre hvert enkelt individ de samme frihedsrettigheder. Men det blev der kastet vrag på, da man vedtog den her skandaløse kujonlov, vil jeg kalde det, i sidste uge. Og den træder i kraft i dag, fordi den er blevet offentliggjort i lovtidene, som det hedder. Og den lov skal prøves, og derfor så brænder jeg simpelthen en bibel af nu her i kulden. Jeg håber, det virker. Jeg står her med Ny Verdenoversættelsen af de hellige skrifter. Jeg har haft den her bibel i 35 år eller noget af den stil. Og den er med... Ja, det er en rigtig amatørvideo. Det er faktisk heller ikke så nemt for mig at gøre det her. Jeg har aldrig haft lyst til at brænde en bog, og jeg har aldrig haft intention om at gøre det. Men jeg føler, at jeg bliver nødt til at gøre det nu, fordi at jeg synes, at den her lov er utilstedelig. Ja, hvis jeg så bare kunne finde ud af at tænde den. Og se, hvordan det går. Så har vi den. Det er med gedeskindsombind, og nu er selvfølgelig en bil, der skal parkere lige ved siden af mig. Og sådan er det. Det ser ud til at gå meget godt. Goodbye, Ruth, mand. Så. Jamen, det ser ud til at gå meget godt. Farvel og tak for lort, mand. Ja. Til slut vil jeg bare sige, at der nogle af jer, der sidder derude og har lyst til at gøre det samme, som jeg gør her, men som en eller anden grund føler, at de ikke tør eller ikke kan, så send mig en besked, så skal jeg gøre det for jer. Anonymt selvfølgelig. Ja.
Sådan er det.